Så blev det december, og det blev Louises første video i julekalenderen. Og jeg vil jo selvfølgelig starte med at tænde et lys. Og det er jo ikke bare fordi, at jeg lige vil tænde et lys, fordi det er den 1. december. Det er fordi, det er det, som denne her første video handler om. Det handler om den her kavalkade af 24 videoer i den her måned, handler om, måder du kan styrke dig selv på, og måder du kan føle sådan en sund følelse af dig selv på i den her tid, hvor der jo altså er rigeligt at tage sig af, indvendigt og udvendigt, er jeg sikker på, for alle. Så et lys indenfra, det er det, som jeg synes, man skal fokusere på. Det her mod til at stå ved sig selv altid, og til at stole på og have tillid til, at det, man selv føler, er sandt. At det bliver til ens virkelighed. At det, man selv føler om sig selv, at det, som man... lad os komme med nogle eksempler. Hvis du har en situation i dit liv, som irriterer dig, generer dig. Det kan være et eller andet, som du, hvor du synes, du går på kompromis med dig selv. Eller noget, som der bare ligesom ikke er gået i orden, noget du længes efter eller drømmer om. Hvor at, hvad kan man sige, din indre ønskedrøm bare ikke passer med omstændighederne. Uanset hvor mange stjernekaster man ligesom spotter op, og hvor mange lys man tænder, og hvor mange englekort man trækker, og meditationer man har, så virker det bare ikke. Så er vi kommet til nu at lære at føle et lys indeni. Enlighten yourself. Lys dig selv op. Og jeg kunne godt tænke mig, at vi bare lige tager et øjeblik, hvis du har tid. Lukker øjnene og giver lov til at mærke følelsen af, at der rent faktisk, ligesom en tændstik, der bliver tændt, ligesom et håb, der bliver tændt, eller et bål, der går i flammer, at der er sådan en hum ind i dig, hvor der simpelthen bliver spotlightet ud i hele din fysiske krop indvendigt. Og jeg vil have dig til at øve dig i det. Du kan godt se, om du kan åbne øjnene og føle følelsen samtidig af det her lys. Så det vi træner i dag, og som vi kommer til at træne igennem den her måned, det er i hvert fald at have fokus indvendigt samtidig med udvendigt. Og vælge at have fokus på noget lyst, jeg siger dig, det giver en magisk livsoplevelse. Der er ting i ens virkelighed, der kan slå nogle smukke sving, uforudsete, positive ting, der kan komme ind, når man vælger at være oplyst indenfra. Og det er noget, man vælger. Det er noget, man vælger at øve sig i og træne sig i med sit sind. Så glædelig 1. december.